Bornholm, Kanal 59. Irak er jo et eksempel på, at det faktisk er lykkedes at stabilisere. What is all this? Look, it's a record attempt at engine assembly. What is it? Hvad? Vi, du må gøre det. Det er jo rigtig spændende, hvis man har et bud på, hvad den gode militære indsats er.